bedste ven. Autoværksted, autoværksted. Mejlby Pleje er dit bil. Velkommen til Mejlby. Vi har bil til dig. Kom med. Renault Megane, stationcar. Chevrolet Cruze, stationcar. Skoda Octavia, stationcar. Peugeot 308, stationcar. Ford Mondeo, stationcar. Med påskæg. Vil du vinde dette kæmpe 2 kilos tunge påskæg, så like vores opslag. Synes godt om vores Facebook-side. Kom med videre. Ford Focus 1,0, 125 hestes benzin. Ford som Danmarks bedste motor, 2 år i træk. Masser af udstyr. Kig forbi Mejlby Autoværksted, 3 km ud af Sundvej. Her har vi omtalt Ford Mondeo stationcar. Nu skal jeg lige vise jer, hvor meget plads der er i sådan en. Og det er mægtige bagagerum, der viser. Jesper, hvad laver du derinde? Det vil ikke have med. Jamen det er jo det påske, at vi har lovet, at de kan vinde, hvis der er sådan, de liker vores hjemmeside. Så er jeg nødt til at skære med. Husk nu at like det opslag. Mejlby, bilens bedste ven. Autoværksted, autoværksted. Mejlby Pleje er dit bil. Som speciale, som speciale. Ny eller brugt, bilen er smuk. Vi gør det godt. Ny eller brugt bil, uanset hvad du vælger, så lægger vi os i selen og giver dig den helt rigtige handel. Mejlby Autoværksted. Kun 3 km ud af Hadsundvej i Randers. Din bil som speciale.